Hej på episode 1 af Madelskerne. I denne episode har vi fået Christian på besøg. Tak for, at jeg må komme på din podcast. Jeg kan se, at du har taget din bog med. Ja, jeg vil gerne snakke lidt om den i dag. Okay, skal vi kigge i den? Ja. Jeg har skrevet nogle sure smileys forskellige steder i Danmark. En af de steder er Axelbrogade, lige ved Rådhuspladsen i København. De siger, de har den bedste stegt flæsk, og du kan spise så meget, du har lyst til få 128 kroner. Hvad er en sur smiley? En sur smiley, det er sådan en af de der fødevarespersoner, de giver ud, når der er virkelig dårlig hygiejne i nogle af deres i restauranterne og det. Så giver de sådan nogle sure smileys, fordi at så er det ikke særlig godt, fordi så er der muk. Eller noget andet lort. Så er det... Det er muk og skimmelsvamp. Er der mange butikker, der har det? Nej, der er sådan 120 butikker i Danmark, der har det. Og det er i København, det er værst. Nå, hvor mange er det der? Har du været inde i nogle af de butikker, hvor der har været skimmelsvamp? Ja. Mange gange. Er det nogle gode butikker, når du er derinde? Ej, der var en, der havde virkelig dårlig stikflæsk, altså. Det var sådan, det var i sådan en bakke, hvor de var stablet op på hinanden, og så var det i sådan varme stuetemperatur. Virkelig lort. Nå, men nu kan vi snakke om, hvad er din yndlingsmad? Det er roulader. Hvad er der det så specielt ved rouladerne? Jamen, de smager meget godt. Altså, de er også billige. De koster kun 13 kroner i Netto. Nå, Ja, det er meget billigt. det er skide billigt. Køber du mange af dem? Nogle gange 2. Nå, men når du køber så mange roulader, hvordan laver man så en? Jeg gætter på, at man tager en eller anden bund, som man har lavet, og så ruller man den ud. Og så tager man et eller andet flødeskum eller sådan noget sukkerpis der, og så smager man det ud på. Og så tager man noget marmelade også og klatter på, og så ruller man det bare sammen, og så er det lidt lavt sådan en roulade der. Skal det varmes, eller? Det kan man da godt, tænker jeg. Altså, det kommer an på, hvad man har lyst til. Du har aldrig prøvet at lave din egen roulade? Nej, men jeg har lyst til det. Jeg vil lyst til det. Det kan det være i næste episode, der laver. Ja, Du din egen roulade og kommer ind med den. Så laver jeg min egen roulade, og så kommer jeg ind med den, og så skal du smage den, og så skal du sige, og en god roulade. Fordi at, jeg tror, jeg kan lave nogle virkelig gode roulader. Det kunne jeg godt forestille mig på, når du er madeksperten. Ja, det er jeg. I hvert fald. Nej, så har du så arbejdet med mad. I mange år. Jeg kan ikke tælle på mine fingre, Nå, for jeg er vildt dårlig til matematik. men skal man ikke være god til matematik, når man laver mad? Nej. Jo, lidt der, men altså. Jeg æder maden, jeg laver ikke maden. Ja. Så du er ikke en, som der kan finde ud af at lave det? Nej, jeg spiser det bare. Ja. Det, sådan nogle skal man da også have. Ja, præcis. Hvor meget tjener en i madbranchen? En gang om måneden 40.000. Nå, det er da en god pris for at være i maden. Ja. Jeg har hørt, der er rigtig mange myter om mad. Ja, hvad har du hørt? Jeg har hørt med, at man ikke skal gå ud og svømme en halv time efter, man har spist. Man kan godt, men altså, man skal ikke helt gøre det, fordi man kan godt være lidt oppustet efter at have spist så meget mad, så det er nok en god idé at vente lidt. Ja. Ja. Den tror jeg meget godt, at den er lige kommet ud der. Fordi jeg tror, der er rigtig mange, som der tror, at det er, man ikke må. Ja. Er der flere specielle myter, som man ikke lige kender så meget om? Det ved jeg ikke. Nå? Ja. Jeg tror du var... Det er lige den, jeg kender mest og bedst. Nå, så du er ikke så meget inde i myterne og... Nej, ikke så meget. Nej. Nej, Har du nogensinde kigget ind på det? ikke rigtigt. Nå, Ja. det kan jo også ske. Jeg har hørt, at vi har fået et lille dyr ind i podcasten. Er det sådan mange af de små dyr, du spiser? Eller? Ja. Jeg spiser mange af de bitte små dyr, der er sådan pungrotter. De smager sgu meget godt. Der er nogle bitte små pungrotter der. Hvor mange spiser Smager du lidt brændt kylling. Smager de af brændt De kylling? smager lidt brændt kylling, det er faktisk ret lækkert. Nå, så dem har du købt mange af? Ja, eller jeg skudte den selv. Jeg tog med jagtgevær, og så tog jeg til Afrika. Til Afrika? Men det er sgu da ikke der, hvor jeg på.
ikke fucking holde i Afrika. Er det godt? Nu ved jeg det ikke længere. Det tror jeg. Okay. Jeg græder. Hvad har du så fået at spise i dag? Hvad har jeg fået at spise? Ja. Jeg har fået sovs og kartofler, og så nogle frikadeller. Nå, Ja. rigtig dansk ret. Ja. Hvad din yndlingsret er mad? Nu ved jeg allerede, hvad din yndlings Det ting ser at spise der. Ja, ja. Min yndlingsret, det er nok sådan nogle der kartofler der med brun sovs. Har intet ved siden af, eller bare Og kun bare sådan en god steak eller sådan noget. Det kan sgu et eller andet. dejlig bøf? Ja, en dejlig bøf. Skal den være... Det er rå, eller... Den skal kraftigt ikke være rå. Jeg Tror jeg sagde det, vi har fået dårlig mave med sådan noget rå. Og så bare sådan lidt mere, bare lige taget noget fryser, og bare begynder at æde. Knase, hvis du æder den. Nå, jeg tror, vi slutter den her episode af Madelskerne. Ja. Tak for at have dig på besøg, Christian. Ja, nu skal jeg også... Ja, nu går jeg. Nå, han havde da travlt. Han har haft en god... Han har hygget sig her. Men vi vil sige tak for i dag, og sige, vi ses i næste episode.